Jeg hedder Tine, og jeg underviser på Kreativ Skole. Cecilie, 19 år. Emil, 20 år gammel. Mikkel, 17 år gammel. Anita, 18 år gammel. Marie-Louise, 19 år. Helena, 16 år gammel. Julie, 19 år gammel. Vi har en enkelt øvelse, som gik ud på, at alle har fået en farve. Men ikke mindst den grønne farve, som vandrer rundt omkring os. Som den piges lysende grønne øjne derovre under træets nyudsprungne grønne mark. Jeg købte en rød kjole, kort med sving, og jeg begav mig ud i natten og lå mig bade i det kunstige lys. Der kom jeg hver nat i mange år, indtil kjolen ikke længere var intakt. Så gik jeg hjem og levede. Dagen vi ledte, truslen iblandt. Var det naboen, den nye, eller var det mig? Fra spædets minde, vores tanker er lagt fast. I er ikke forhatte, I er ukendte. Dagen vi blev foragte, forvandlet os til frygten vi så. Der var dagen de hvide, blev de sorte. Lyset er brutal i sin skønhed. Gennemstrømmende mylder af røntgenstråler, der uden samtykke ser lige igennem os. Blade, klør, negle. Vi er alle børn af samme sol. En livsgivende varme, som behersker liv og død. Og eleverne skulle selv prøve at skrive en meget kort tekst. De fik godt nok ikke kun 5 ord, men 35 ord. Første kram, røde kinder. Første kys, bankende hjerte. Første gang, ømt hjerte. Første, jeg elsker dig, glæde. Første møde med forældre, forskrækkelse. 2 piger, uacceptabelt. Katastrofer, konsekvenser og ligegyldighed. Samfundets kvaler kalder, Mellemøsten svarer. Mennesker i centrum, mennesket, katastrofe. Våben som magt, folkeslag uden landegrænser. Presset fortsætter, jagten går ind. Er du den jagtede? Så alle skulle skrive en tekst, der startede med kære, og så skulle de trække en seddel, hvor der stod et eller andet på. Og så skulle den her tekst altså starte med Kære Måne, jeg ved ikke helt, om det her langdistanceforhold helt er noget for mig. Jeg føler, at du er så langt væk. Jeg er længere væk end stjernerne. Men mest af alt er du ligesom mig. Vi er ikke altid komplette. Så når dagen ikke har mere lys at give, er du der for mig og viser mig vejen. Du er min hjælper, du er min guide. Kærlig hilsen, Jorden. Kære Danmark, sidste gang du blev kåret som verdens lykkeligste var i 2013, men din standard er faldet drastisk siden dengang. Din ungdom drikker sig bankelam for at flygte fra hverdagens forfærdeligheder. Før var det fredag og lørdag, men nu er torsdag med i druksamlingen, så man kan flygte fra endnu en dag. Eleverne skulle skrive non-stop i 5 minutter, de måtte ikke slippe tasterne. Og så startede jeg med at sige et ord, og hver gang der var gået et minut, så blev der sagt et nyt ord, som de så skulle arbejde ind i deres tekst. Det ser sort ud for os langsomme, farfaldende fugle. Vi er frie med stramt bundne vinger, latterlig jubel. Hvilken sejr det er, når snoren af vores vinger bliver klippet over. Hvor er vi frie nu? Udlev jeres fulde potentiale. De skulle skrive sådan forskellige leksikonopslag og ordne dem alfabetisk, og det skulle alt sammen have noget med deres barndom at gøre. En gammel sandkasse. Rusten søm stikker op. Falder og tager frem med hånden. Følelsen af smerte. Bamse. Hund. Sniffer. Nutid, datid, nemmere for altid. At alle skulle skrive et litterært portræt. Eva, min mormor. Solen, der skaber skygger på hendes kind. Duften af fred. Gentagelse af de samme ord. Sindet i forfald. Fra hustru til enke. Fra familie til farvel. Kim. En fast mand fra et brugslingerne hjem. Med festivitas og stilhed og kolde rum. Med ingenting og hinanden. Og hver mand for sig selv. Det er sådan nogle elsker ikke lister. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg elsker. Ikke når jeg ikke er forberedt. Jeg kan ikke elske på kommando. Jeg har brug for mindst 3 tænkedage og en ferie, før jeg kan samle mig om sådan ting. Det at elske er på en side så helligt, og på den anden side så banalt, at jeg ikke ved, om jeg skal slå min mor og far eller faren ned. Elsker ikke. 1. At føle tomheden ved sorg og savn. 2. Ordet elsker. Det store ord, som man enten lægger meget i, eller meget lidt i. Ja, det sidste vi vil læse, det er nogle tekster, som blev til, fordi vi havde læst et uddrag af den bog, der hedder Pendlerne, som handler om en togtur, hvor man følger en masse forskellige mennesker, der sidder i det samme tog.
Og vi har prøvet at lave sådan lidt vores egen udgave af det her. Men nu er det altså ikke et tog, i stedet så er det bus 601A, der går her fra Næstved station. Camilla er din hverdagskriger, der struggler for livet, men stadig er til. Hun bor helt alene i, hvad man vil kalde en lejlighed, i hjertet af, hvad man vil kalde Næstved. Hun plejer ikke at tage bussen af princip. Der er for mange mennesker, der kender hende. Troels står og halsover på vej i skole i en overfyldt, ildelukkende bus. Troels' svedige håndflader kan med besvær lige holde fast i stolen ved siden af ham. Troels er trist. Han havde stadig en bitter smag i munden efter morgenkaffen, som han stod i morgenmørket og kiggede langt efter morgenbussen. Minusgraderne mærkedes hele vejen igennem, lag på lag, uldundertrøje, så t-shirt, så fleecejakke og endelig vinterjakke. Han havde vejret og minusgradernes måde at få musklerne til at krampe på, specielt på denne dag. Hun er 35 år og er på vej til begravelse. Hun har taget nylonstrømper på, sorte sko med hæle fra vagabond og sin rapkjole. Hun sidder med pelsjakke på skødet, da der lukker til bussen. Frank er sælger og rejser rundt i verden. Hans kæreste bor i Næstved, og Frank har sovet hos hende i nat. Han tager 601 af, hver gang han skal til lufthavnen. I bussen sidder han samme sted som altid. Musikken i baggrunden er den samme jakkesæt. Der står Tove på hendes navneskilt, men hun ligner ikke en Tove. Cigaretrøgen og alkoholen fra i går hænger stadig i de mørke krøller, og den udtørrede mascara vidner om nattens galskab og druk. Hendes gule tænder er raslet godt nok, og måske hang brysterne lidt mere først antaget, men hvad fanden? Spørgsmålet er vel, om man i Hugos alder ikke snart må indfinde sig ved den aldrende kvindekrop.